Mit navn er Jakob og Jeg er hypnotisør og hypnoterapeut, så jeg arbejder både med klinisk hypnose, men samtidig også med showhypnose. Og hvad er showhypnose eller scenehypnose? Scenehypnose det er, når det er, at du bruger hypnose som underholdning. Og her er det meget vigtigt at vide, hvordan man egentlig skal gøre det for at få den optimale succes med det, og samtidig også kunne præsentere det på en super og en god måde, sådan at alle har fået en god oplevelse bagefter. Når det er, at man har set et hypnoseshow, vil der være utrolig mange ting at tale om bagefter, og folk taler ikke om noget kraftigere end efter sådan en mental og følelsesmæssig påvirkning, som der kommer ved et hypnoseshow. Ved et hypnoseshow, der ser man virkelig mennesket sådan, som det er, nogle gange uden hæmninger, og andre gange med nogle hæmninger. Altså simpelthen, hvordan arbejder det underbevidste, ubevidste sind? Og de vildeste ting kan ske. Og til sydenædende som om, at det er noget, som vi ikke kan gøre i det virkelige. Men det kan vi godt. Så det, der sker, det er, at hypnosen er her drivkraften eller midlet til at gå ind og facilitere en midlertidig, oplevelse for personen i tid og rum. Der er ikke nogen, der kan hypnotiseres mod deres egen vilje. Så det vil sige, at man skal gå med til at blive hypnotiseret inden for den ramme, som der bliver foreslået, når det er, at man hypnotiserer en person. Hvis der er noget, der ligger uden for rammen, så vil personen straks komme ud af trancen. Og jeg har masser af erfaring med scenhypnose. Jeg har hypnotiseret utrolig mange mennesker, og været ude til shows, både hos virksomheder, og jeg har lavet noget for Blandt andet et af de største var for LO, hvor der var for tusind mennesker ude i Valbyhallen. Så der er masser af mennesker, der er blevet hypnotiseret har oplevet det at blive hypnotiseret ved et show. Og nogle gange er det den første oplevelse, folk har med hypnose. Det er, at de oplever at blive hypnotiseret ved et show, eller de ser nogle andre blive hypnotiseret. Og her ser man virkelig hypnosen i effekt. Man ser, at det virker. I hypnosens magt i næste uge vender skoleeleven Camilla hjem fra USA som popstjerne. Jakob, der aldrig har spillet poker, vinder over den professionelle pokerspiller Morten. Fuck, det er for sygt, det her. Og kassedamen Karoline falder i søvn, hver gang hun hører ordet dankort. Så er dankort? Ja. Og det, der er så meget mere interessant, kan man sige, er, at for at begynde at drage en parallel med, at hvis det virker så godt, når man ser det når nogen bliver hypnotiseret på en scene, kan vide, om det så ikke kan hjælpe mig af med nogle problemer? Fobier, eller lavt selvværd, eller tanker omkring, at man godt vil forbedre nogle ting ved sit liv. Alle livsstilssygdomme, man næsten kan nævne. Der kan hypnose gå ind og finde ud af, hvad er årsagen til, at personen er ind der, og hvad er årsagen til, at de fastholder sig selv der. Og hvis de har lyst til at få det forandret, så kan man gå ind og ændre det. Så det vil sige, hvis du er showhypnotisør eller scenehypnotisør, jamen så vil du faktisk kunne gå ind, efter du har lavet et show, hvis du har den interesse, og du så også uddanner uddannet klinisk hypnotisør, så har du en masse klienter, som du kan hjælpe bagefter, for de har set, at du kan hypnotisere, og de ved, at det virker. Hypnose er ikke noget overnaturligt. Hypnose er et naturligt fænomen, og alle mennesker kan hypnotiseres, så længe de gerne vil hypnotiseres på uddannelsen til showhypnotisør, den var to dage. Og det, der sker der, det er, at du vil lære alle de håndgreb, der skal til, for at du kan lave et godt show og på en super og etisk god måde, hvor du kommer ind og hvor du både beskytter dem, der er oppe og dem, der er publikum. Fordi dem, du tager op til scenen, de er jo en del af publikum, så det er utrolig vigtigt, at du får tilliden på hele feltet, både dem, der er oppe på scenen og dem, der er nede blandt publikum. Og du vil lære alle de ting, som jeg har brugt meget tid på at lære mig selv her. Hvordan hypnotiserer man folk ned til den dybde, det kræves for, at du kan lave forskellige typer af effekter. For eksempel, at du kan forvandle vand til alkohol. Eller du kan lave positive og negative hallucinationer, hvor du får nogle ting til at dukke op, som egentlig i virkeligheden ikke er der. Og andre ting til at forsvinde. På den måde nærmest som en slags tryllekunstner, men hvor du ikke har nogen redskaber overhovedet andet end din hjerne og din tale. Det at arbejde som sjovhypnotisør er utrolig spændende, fordi du kommer ud og du kan i virkeligheden lave nogle virkelig, virkelig kraftige præsentationer. Så hvis du har et værv ved siden af, hvor du måske er coach eller du er ude og undervise, og du har brug for at få samlet folk meget hurtigt, så kan du lave nogle demonstrationer med hypnose, som virkelig binder folk sammen og ser, hvad sindet det er i stand til.